Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Mikkel på min YouTube-kanal, Mikkel på Sugefaren. Tusind tak for 500 abonnenter. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Det har jeg ikke regnet med. Jeg var bare glad, da jeg fik 11. Det har jeg også lavet en lille, eller sådan en shorts video med. Men 500 abonnenter, det er vildt. Og jeg er ude på Sporvejsmuseet Skjoldetholm mellem Ringsted og Valsø. Og det var ikke lige det, der var planlagt som 500 subs special. Jeg sidder bare planlagt på forhånd, men jeg tænker, nu har jeg rundet 500 abonnenter, så en video herude fra Sporvejsmuseet, det bliver min 500 subs special. Det er første gang, jeg er herude, og der er alle mulige gamle og nye og sporvogn, altså alle mulige. For jeg simpelthen har min norsk sporvogn bag mig, og så også, den kan vi se, ej, der er ikke den, men lige inde bag remisen, der ligger en australsk sporvogn, som er ejet af hvor kære kongepar, kong Frederik 10. og dronning Mary. Og det var en gave, de fik i forbindelse med et besøg i Melbourne, Australien, samt da kronprins Christian blev født i 2005. Nu vil jeg gå lidt rundt her på Sporvejsmuseet, og så selvfølgelig filme lidt til jer. Og endnu en gang, tusind tak for 500 abonnenter. Så har vi sporvognen fra Melbourne, Australien, som sagt. En gave til kronprins, eller nu den daværende kronprins Frederik og kronprinsesse Mary, nu selvfølgelig, hvor kongepar. Det er vist en sporvogn fra, jeg tror, jo, det er nok Basel. Der er næsten også nylig været. Flot gammel sporvogn. Jeg har også været med det Lavelands sommerferie, hvor jeg har kørt med de her gamle sporvogne, som stadig er en klat. Så det glæder jeg også til at vise jer, når den ikke kommer. Og den er fra Flensborg. Jeg tror, der er mange sporvogne. Altså, der er mange sporvogne, der stadig kører, men hvor mange der har kørt. Nogle byer, man slet ikke set. Gud, der har kørt sporvogn.
mange af jer, der har været herude, men til jer, der ikke har været ude, helt klart et anbefalet besøg, fordi der er meget spændende. Man kan også lære lidt af det gamle tog- og bytrafik i Danmark. Det er så spændende. Næste stop. Næste stop, Dejle Mose Allé. Der snart bliver moderne, eller det er moderne, men det der kommer snart til at blive moderne, nemlig den type letbane, der skal køre i København senere for året. Trafik. Tak for din tålmodighed, mens vi bygger. De under letbanen i 2 etaper. Første del her senere på året mellem Ishøj og Rødovre Nord, og så resten fra Rødovre Nord til Lundtofte næste år. Så jeg kom ud til et af stoppestederne her midt på ruten, der hedder Gammelspar Godtvej. Jeg har lige en musik med. Og det ligger på den cirka 1,5 km lange streng mellem selve hovedområdet på Sporvejsmuseet og Ejlers E. Og udover gammel Spar Godtvejen, så ligger der også Flemingsminde, Skovkanten og broen. Og hvad jeg kan se på Flemingsminde, det er ejet af Midtjyllands Jernbane. Nej, det er sådan Sporvejsmuseet. Så den streng, de har, det ligger på den gamle del, noget af den gamle del af den nedlagte rute mellem Ringsted og Frederikssund. Og Flemingsminde var simpelthen faktisk et oprindeligt stoppested her. Så det er det eneste, eller noget af det eneste, der er tilbage af den midtjyllandske jernbanen. I hvert fald den nedlagte del, fordi banen mellem Ringsted og Næstved, det er jo en del af den midtjyllandske jernbane. Ja. Hyggeligt er derude, og igen kan jeg varmt anbefale. Man kan jo for eksempel tage sin madpakke med ud og nyde det, så med. Eller så kan man købe en sandwich eller en is i cafévognen op ved Ejlers E. Længere op. Ja. Nu nyder vi lidt her ved Sporvejsmuseet. Og selvfølgelig ser på nogle af de spor, der kører frem og tilbage.
Jeg vil også lige sige, at herude ved Sporvejsmuseet, det er frivillige, der driver det omkring. Eller op til 130 eller 150 frivillige. Der er i hvert fald masser af frivillige, der sørger for, at det her det kan drive, så vi kan opleve, hvordan bare der kører, da sporvognene de kører det i Danmark. Og de gør et mega godt stykke arbejde. Så selvfølgelig, man betaler jo for at komme herude, men køber også nogle souvenirer eller is. Altså selvfølgelig, det er jo selv, der bestemmer det. Men jeg vil i hvert fald anbefale, at I gør det, fordi de frivillige gør et kæmpe stykke arbejde. Og ja, vi kan lige se, altså støblen så længe, fordi at, så er vi også sikre på, at der kommer til at være Sporvejsmuseum i mange år endnu, hvor togen stadig kan køre. Så tager vi dobbeltdækkeren ud til broen, tænker jeg, eller Anders E. Vi skal i hvert fald et lille stykke med den. Det var ikke lige muligt at komme med. Så har vi en tur tilbage. Jeg er bare på, at dobbeltdækker og sporvogn kommer tilbage. Og altid, jeg har ikke vidst, at man kørte med dobbeltdækker og sporvogn i gamle dage over i København. Jeg ved til gengæld, at de kører i hvert fald i Hongkong. Ja, der er alligevel så et stykke over, men det er noget der, jeg har ikke været over i Hongkong, men
det var i hvert fald der, jeg første gang så dobbeltdækker sporvogne. Men det er dejligt også med. Ikke skal så langt for at køre med dem. Bare lige skal ud her til Jystrup mellem Ringsted og Roskilde Holbæk, i hvert fald i det område. Ja. Nu kommer den forhåbentlig snart, og så går turen mod Remise 1, eller i hvert fald der stoppestedet er. I hvert fald hovedområdet på Skjoldesholmen. Der kommer den. Det kan man også sige, det er lidt af en Mikkel på Zugfart Special. En tur fra Gammel Spar Godtvej til museet. Er du med så? Yes. Det var egentlig lidt det. Men du kan godt lige gå op og filme, hvis du vil. Ja. Tusind tak. Skal han jo også i gang. Jeg vil også gerne. Det var godt. Yes. Jeg får faktisk må der vel stå nogen deroppe. Nej, det er helt. Nu gør vi noget helt andet, hvis du har lyst. Så kom herover. Så kan der filme, mens vi kører. Ja, tusind tak. Også. Det giver jo noget helt andet, ikke? Ja, det må man sige. Og nu får du ikke genskin for ruden. Nej, overhovedet ikke. Så. Jeg stopper her, fordi vi skal møde den vogn. Yes. Og det er så vognen for os, når der kommer. Ja, det er klart, så er der ikke plads. Så er der ikke plads.
allerede 1915. Bygget hos Larsens Vognfabrik i Smallegade på Frederiksberg. Ja. Larsens Vognfabrik 1915. 600 volt. Er det ikke 600? Nej, 600. Ja, det svinger jo lidt, ikke? Det er en jævnstrøm. Ja. Kunne du ikke mærke det? Kunne du ikke mærke det? Jeg kører jævnt. Nå, men tak for turen. Du kan godt, hvis du vil, må du godt køre med rundt. Og det vil jeg gerne. Hvis du har lidt strøm tilbage. Ja, der har jeg har masser. Det tager tid at køre med den her. Folk kan ikke om at gå op og ned. Jeg kører kun over på den anden side. Kun rundt. Skal vi køre en tur med rundt? Ja. Kør en tur med rundt. Så skal du ind ned i bagenden. Bagenden.
siger også tak for turen. Ja, på YouTube. Så skal du bare Mikkel Mikkel på, og så kommer der noget Mikkel på Zugfahrt. Det er sådan, jeg har fået lidt dansk og tysk i navnet. Mikkel? Ja. På Zugfahrt, altså Z-U-G-F-A-H-R-T. Det må se, om vi kan finde det. Ja. Ja, tak for oplevelsen. Altså ikke for 2 dage, vel? Det skal flyttes over til danske. Nå ja, selvfølgelig.
sammen. Håber I hygger jer. Så er vi kommet til stationen, der hedder, ja, den hedder bare en indgang. Men det er herfra, og det er så, at man parkerer med sin bil eller cykelvogn, og så kan man tage sporvognen ind til selve museumsområdet. Så der ligger sådan, nej, det var så altså stadig hyggeligt. Jeg hørte, hvad ham der konstruktøren sagde, der hvor jeg stod på sporvognen, men han sagde, man kunne helst ikke stå op ovenpå, men jeg fik lov af lokomotivføreren til at sidde inden for en tog og filme derfra. Det var en kæmpe oplevelse, og ja, det er dejligt, at de gider at give en god oplevelse. Fordi selvfølgelig er det en oplevelse i sig selv at se de her gamle ting og sporvogne og den gamle infrastruktur, men det er en lige så stor oplevelse, som det frivillige giver. Så hvis jeg kommer ud, så støt dem. Og det er nødt til at slutte her på sommer. Det er lige en sidste uge med sommerferie åben, og så lukker ned. Men den 6. og 7. december, der kan julesporvogne i Danmark, eller i hvert fald sporvogne med særlige juleture, fejre 50 års jubilæum. Så jeg vil anbefale jer, hvis der selvfølgelig er billetter og pladser ude, kom ud og prøv at støtte det frivillige, fordi de sørger for os, at man kan køre med sporvogne, eller de gamle sporvogne i lang tid, og vi skal også være med til at give lidt, synes jeg, fordi så det at gøre det kan jeg holde i gang med det. Jeg vil godt sige tusind tak for de 500 subs, som sagt, det har jeg ikke regnet med, at jeg vil få, men det er alligevel lidt vildt. Jeg var taknemmelig, da jeg fik 11 subs, men jeg havde fået mange dobbelt det tal. Også tusind tak til Skjoldsholm, eller Sporvejsmuseet ved Skjoldsholm, for at give den her oplevelse. At sidde inde i førerrummet, det har jeg ikke prøvet før. I hvert fald ikke med at gøre, så der er en dyr. Ja. Vi ses snart igen, og endnu en gang tak for 500 subs. Hej! Ja, så sæt du dig lige stille og roligt, skat. Åh nej! Så lad den være, skat. Men jeg tror, hun skal til at flyve. Marie, flyv op her, Marie, flyv op her.